Guds himmel ligner en vingårdsejer, der tidligere om morgenen gik ud for at ansætte arbejdere til sin vingård. Da han var blevet enig med dem om en dagløn på 1 penge, sendte han dem hen i sin vingård. Da der var gået 3 timer, gik han igen ud og fandt nogle arbejdere, der ikke havde noget at lave. Han sagde til dem: "Gå I også hen i min vingård for at arbejde. Så skal jeg betale jer, hvad I har ret til." Wow! Wow! Ah! Flere gange i løbet af samme dag gik vingårdsejeren ud for at få flere arbejdere til sin vingård. Selv da klokken slog 11 om aftenen, og dagen næsten var forbi, gik han hen og fandt nogle arbejdere, som han ansatte til at arbejde i sin vingård. "Hvorfor har I stået ledige her hele dagen?" Arbejderne svarede ham. "Fordi vi ikke har kunne finde noget arbejde." "Nå, men jeg har arbejde til jer. Kom med hen i min vingård." Da det blev aften, kaldte vingårdsejeren alle dem, der havde arbejdet for ham sammen. Alle dem, der først var kommet, skulle stå bagerst i rækken, og alle dem, der var kommet sidst, skulle stå først i rækken. Vingårdsejeren begynder at give de første i køen penge. "Her er 1 penge til dig. Og 1 til dig." Mændene bagerst i køen, de sagde til hinanden: Øj, han giver alle dem, der kun har arbejdet 1 time, 1 penge. Vi har arbejdet i mange timer, vi får nok mange penge. Vi bliver rige. Vingårdsejeren kommer til de sidste i køen. "Her er 1 penge til dig." Dem du startede med at give penge har kun arbejdet 1 time, og de har fået det samme i løn som os. "Min ven, jeg giver dig jo præcis det, som vi aftalte. For aftalte vi ikke, at du skulle have 1 penge for at arbejde her hele dagen?"